Europe was born in a period where it was after the Second World War, and where people thought that the biggest and most dominant threat that we faced was an overpowerful nation state, and in particular an overpowerful Germany. Yes. So the European Union was born with a kind of sense that the purpose of European integration was to, as it were, diminish the nation state. And that was the safest way to keep peace in Europe. But if you fast forward, 70 years or so, the truth is today's generation doesn't feel like that. And people don't feel that their nation state is a problem. On the contrary, what they worry about is precisely the opposite, that they're going to lose their national identity in some grand, European view constructed by a few people sitting in Brussels. So this is the difficulty today, the sort of historical strain of European thinking is all towards integration in that very anti-nation state almost type of way, whereas in fact what most people want is Europe just to be more effective. Ytringsfrihed i Sverige som den vi har i Danmark. Då förknippar man denna muslimska kvinna med massvåldtäkter, grovt våld, otrygghet, tvångsäktenskap och gängkriminalitet. Sverige, der oplever vi i hvert fald set fra et dansk synspunkt, at alle de andre partier prøver at isolere Sverigesdemokraterne. Hvor vi i Danmark jo inddrog Dansk Folkeparti i arbejde på en måde, så Dansk Folkeparti i dag står, vil jeg sige, som et almindeligt parlamentarisk parti, der også tager ansvar for væsentlige dele af den økonomiske politik. Og altså, da der i Sverige blev lavet en aftale, som i realiteten betød, at man afskar Sverigesdemokraternes mandater, der tænkte jeg ved mig selv, det går aldrig godt det der. Det kan ikke lade sig gøre, fordi så meget anderledes er den svenske befolkning altså ikke enten danske. Det vil folk ikke finde sig i. Og nu forstår også den aftale, den eksisterer så ikke mere. Altså, det overrasker mig ikke, hvis jeg må sige det lige ud, Frederik. Nej, och den är ju fortsatt väldigt omdiskuterad. Nu, en sak man brukar påpeka då är ju att det finns en skillnad mellan Sverigedemokraterna och Dansk Folkeparti när det gäller bakgrund och var de kommer ifrån. Där Dansk Folkeparti har ju trots allt en annan typ av historia och framväxt i Danmark än vad Sverigedemokraterna har haft i Sverige. Jo, men det erkender jeg selvfølgelig. Men min generelle opfattelse, det er den, i et demokrati, der kommer der aldrig nogensinde noget godt ud af at prøve at isolere nogen. Man prøver at tage det, man kan. Altså alle, der bliver valgt til en rigsdag, har jo trods alt fået stemmer ved et demokratisk, frit og åbent valg. Og de skal derfor også tælles med. Altså det er min opfattelse. Fordi ellers så giver du dem et martyrium, som ved næste valg bare betyder, at de bliver endnu større. Och det är också det meningsmålingarna i Sverige de visar. Men samtidigt då, var det lätt för det att samarbeta med Dansk Folkeparti? Det låter som att ni kom överens med ekonomisk politik och var i grunden rätt överens med mer restriktiv invandringspolitik. Var det lätt med Pia Kjærsgaard genom de här åren att samarbeta? Nej, let er måske et lidt forkert udtryk, men det kørte faktisk ret godt, vil jeg så sige. I de år, jeg var statsminister, hvor vi altså havde flertal alene med Dansk Folkeparti, der gik det faktisk, vil jeg sige, overordnet set ret godt. Vi havde kriser og alt det der, men alligevel, Dansk Folkeparti var indstillet på at følge og bære, om man så må sige, hele den politik, regeringen stod for. Så min erfaring var, jeg vil sige, absolut positiv. Och det blev också väldigt mycket en diskussion om de här skillnaderna som ju var tydliga då mellan Sverige och Danmark. Också från dansk utgångspunkt så tyckte man ofta att Sverige var lite naiva eller förde en felaktig politik. Har det där lugnat sig? Är vi närmare varandra nu som du upplever det i detta Europa där ju väldigt många nu för en restriktiv migrationspolitik? Ja, altså på en måde synes jeg jo, at omsvinget i den svenske politik har været mere dramatisk end i Danmark.
Jeg ved ikke, om det er lykkedes at gennemføre det, men jeg bemærkede på et tidspunkt, den nuværende svenske regering sagde, at halvdelen af dem, af de indvandrere, der var kommet, de skulle sendes hjem igen. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, eller man har gjort det, men i hvert fald, det var jo meget dramatisk. Altså, hvis Danmark havde sagt, at halvdelen, de skal rejse hjem igen, så var vi sikkert blevet kritiseret meget voldsomt. Så jeg synes jo selv, at Sverige har været en lille bitte smule naiv. Hvis vi for eksempel bare tager over på den anden side af Øresund til Malmø, der er ret store sociale problemer i Malmø, på grund af, efter min mening, en noget naiv indvandringspolitik. Det har väl i och för sig funnits spänningar även i Danmark mellan olika invandrargrupper och så. Nå, men jeg tror alligevel, vi har haft et mindre problem, og det har også sammenlignet med en anden ting. Sammenlignet med Sverige. Altså, vi har en mere åben debat i Danmark. Der er ikke den politiske korrekthed. Nu ser det lige ud, som jeg føler det. Der er ikke den samme politiske korrekthed. Der er ikke den samme... der er ikke det samme forsøg på fra den politiske elites side at holde den debat nede og væk. Og det betyder, at nogle gange er der også i Danmark sagt ting, som ikke lyder godt. Men folk får luft ud af systemet. Og det betyder generelt set, så er Danmark et meget harmonisk samfund uden de store problemer. Fordi det kan godt være, at vi siger tingene lidt hårdt til hinanden, men så er det sagt, og så kan man komme videre. Hvor vi sådan har en fornemmelse af i Sverige, altså. Der er man sådan lidt mere tilbageholdende, og hele det politiske og mediemæssige etablissement prøver at holde den debat nede og væk. Og det er også af den grund, man så prøver at holde Sverigesdemokraterne udenfor. Og jeg har ganske ofte kunnet bruge Sverige som et afskrækkende eksempel, som vi skulle forhindre ved i Danmark at have en fri og åben debat og en stram udlændingepolitik.